Jo, det kan han helt sikkert, og jeg tror ikke, jeg skaber forvirring. Jeg tror bare, folk de ser, at der er en valgkamp, og der er valg den 17. november, så jeg er med til at skabe opmærksomhed om valget, og jeg er selvfølgelig også hernede for at give min totale opbakning til Kai og holdet hernede. Jeg synes, de gør det godt, og jeg håber, de kan få lov til at fortsætte. Jeg synes, det er vigtigt, der sidder Socialdemokraterne i byrådene, og det er det, jeg er ude i hele landet for at fortælle. Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er de lokale kandidater, der skal flytte stemmerne, og jeg tror i virkeligheden meget af det gøres mellem valgene, hvor det vælgerne med rette forlanger, det er et stykke solidt arbejde, hvor man lytter til borgerne og forbedrer servicen der, hvor man kan, men selvfølgelig også tager ansvar i forhold til den økonomiske situation. Jeg tror, det er sådan nogle ting, vælgerne sætter pris på, og der er for andre jo ikke noget, jeg kommer ind flyvende ind med min lille bus. Men det vi kan i den her situation, det er at skabe opmærksomhed. Der er et valg, det er vigtigt, og vi kan også vise, at vi bakker op om de dygtige kandidater, vi har ude omkring i hele landet. Jeg tror, der er mange, der er optaget af den kommunale velfærd. Det kan godt være, at man ikke tænker over det til daglig, men hver eneste dag, når man afleverer sine børn i vuggestue eller i skolen, eller når man er gammel og skal have brug for pleje, så har man jo brug for, at der sidder de rigtige kommunalpolitikere, som har prioriteret nogle områder, som er vigtige for borgerne. Så jeg tror, at der er mange, der er fuldstændig klar over, at det ikke er ligegyldigt, hvad man stemmer, når man stemmer til kommunalvalgene. Og det er også grunden til, at Socialdemokratiet klarer sig godt ved kommunalvalgen. Det er fordi, det er der, hvor det handler om den nære velfærd. Og fordi vi over årene har haft mulighed for at vise, at det er noget, vi tager meget alvorligt. Jamen det er det, fordi at alt det her i forbindelse med samlingen er jo sket på et tilfældigt niveau, hvor man låser nogle ting lige pludselig, og så siger man, at det er det, hvad man har at gøre godt med. Men som Helle er inde på, så efterspørges der jo meget mere borgernær service, end vi har været vant til. Og vi har jo overtaget et område for amterne, der er helt specialiseret område. Og det har vi faktisk gjort med åben pande, men vi må også erkende, at det er et område, der, jeg vil ikke sige, at det er ustyrligt, men det er meget svært at styre. Og det er klart, at der er vi ude i nogle grupper af borgere, som har det virkelig svært. Og det kræver altså, at vi har nogle penge til at gøre det her med. Vi kan altså ikke blive ved med at spare på et normalområde for at hjælpe det specialiserede område. Så derfor min appel til Helle og SF, det er jo, at de sørger for, når vi kommer til næste gang, at vi får nogle penge, så vi kan løse de her opgaver på en forsvarlig måde. Det er jo, at vi stadigvæk kan tilbyde nogle uddannelser hernede, så de vil blive her i området. Det har vi kæmpet for i forhold til Bispegade, som er vores område med uddannelser. Det lykkes at bevare dem hernede, men det er klart, skal du på videregående uddannelser, jamen så er du nødt til at tage uden for landsdelen. Jeg vil sige, at det der med, at de ikke er interesseret, den køber jeg altså ikke. Vi har lige bevilget en hel del penge, fordi vi vil ikke have valgt til de 16-17-årige, men vi har bevilget, tror jeg, omkring 25.000 netop til Kadratskolen, fordi 2. G arbejder med spørgsmål omkring kommunalpolitik. Og jeg ved, at nogle af vores yngre folk, de skal derude og have møde med dem her i løbet af næste uge. Så det der med, at de ikke interesserer sig for, det tror jeg ikke på. Det var den holdning, jeg mødte hos udvalgsgruppen i går. Ja, men... Men jeg tror, når man nu har arbejdet med det her et stykke tid i samfundsvalget, hvor man har det, så tror jeg også, at der sætter sig et eller andet. Men det er da rigtigt. Du har ret. De forlærer landsdelen, når de skal på rigtig videregående uddannelser. Vi har jo begrænset, hvad vi kan tilbyde sygeplejerske, socialrådgiver, pædagoguddannelse, leisure management. Det er de uddannelser, vi kan tilbyde her i Nykøbing Falster. Ikke? Og det er klart, skal du på universitetet, jamen, så skal du ud for landsdelen.